DR's langbølgesender på 243 kHz. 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 DR's langbølgesender. Klokken 8 sender vi radioavis, og efter den morgenandagt fra Københavns Domkirke sammen med det to. I Nordjylland venter man i dag i frygt for, hvor alvorlige de nye coronarestriktioner bliver, der skal forsøge at inddæmme den muterede coronavirus, der er opstået i medieområdet.